Jamen, jeg hedder Jesper Pedersen, og jeg er ansat her på min forældres ejendom med 140 jersikøer på Nordfyn ved Søndersø. Der er mig og min far til at passe det her, og vi satte robotter ind for første gang i 2008. Og grunden til, at vi gjorde det, det var lidt fordi, at min far, hans helbred var simpelthen ikke til at malke mere. Så enten var det at afvikle, eller sætte malkrobotter ind. De største fordele ved de nye robotter, det er jo klart, at de kører meget mere driftsikker. Vi har en kortere malketid og meget bedre påsætning. Vi har ikke nogen køer, hvor robotten den står og arbejder med at sætte kopperne på. De er på i løbet af ingen tid. Og det er en fornøjelse at stå og se på en malkrobot, der malker nu. Vi har sænket vores celletal en del. Det sidste år har vi et snit på omkring 160.000 i celletal. Og kimtallet er også blevet stabiliseret. Det er i hvert fald den væsentlige forskel, vi kan se. Og så vores egen, det er jo, at vi ikke hele tiden skal tænke på, at telefonen ringer, og der er en robot, der står stille. De kører bare. Efter vi har købt det her hurtnavigatorsystem, som der er i 310'eren, der har vi sparet rigtig meget tid på at gå og kigge efter køer, at der har stillebrunster. Og altså, vi finder alle dyr, der kan insemineres. Både stillebrunster og dem, som også er aktive, det er nok en af de største omvæltninger, vi har haft fra det gamle system. Vi kan se, hvornår koen skal insemineres, uanset om den viser brunst eller ej. Når vi får en alarm på en ko, så alt efter om det er en førstekalds eller en ældre ko, så skal den insemineres efter cirka 2 døgn eller 3 døgn. Og de rammer plet hver gang. Og det kan vi både se på vores reproduktionstal og vores omkostninger til inseminører. Det går den rigtige vej. Vi har sat et system op, som hvor vi kan holde en 7-4 stilling her. Og vi prøver på at undgå at gå inde ved køerne i løbet af dagen, for at give dem så meget ro som muligt. Så alt, hvad der skal foregå inde ved køerne, skal foregå om formiddagen, så hurtigt som muligt. Og så ud igen, så vi ikke forstyrrer dem. De serviceteknikker, vi har på Fyn, dem kan vi kun være tilfreds med. Vi har været rigtig glade for det samarbejde i mange år. Hvis vi ringer og har et problem, så er de her inden for 24 timer, og hvis det er akut, så står de her gerne inden for et par timer. Det er vi rigtig glade for.